Hvor meget af din arv bestemmer du sig selv over? Hvis du ikke har oprettet testamente, så bliver arven fordelt efter arvelovens regler. Dine arvinger efter arveloven er først og fremmest din ægtefælle og dine børn, men din øvrige slægtninge kan selvfølgelig også komme i betragtning som arving. Børn og ægtefæller er såkaldte tvangsarvinger og kan ikke gøres arveløse. Hvis du kun efterlader dig en ægtefælle, så arver ægtefællen det hele. Hvis du kun efterlader dig børn, så arver dine børn det hele, ligeligt fordelt mellem dem. Og efterlader du dig en ægtefælle og børn, jamen så arver din ægtefælle den ene halvdel, og børnene den anden halvdel.